Skubopper, trekantis, frysel eller bare sundlolly. Kært barn har mange navne. Ja, man fristes næsten til at kalde den en rigtig kendis. Men faktisk begyndte det helt tilbage i 79, da vi gav danskerne det første lille skub. Det er længe siden. Måske vi skulle fejre det med en is eller mange. Find os i butikken eller hjemme hos dig selv. Der kan vi nemlig allerbedst lide at være.